Selim, vi er videre i pokalturneringen efter en 3-0 sejr over FC Kulpa fra Serie 3. Først og fremmest et par omkring den kamp, der netop er slut. Ja, det er selvfølgelig altid dejligt med 3 point. Det var meget fysisk, vil jeg sige. Men dejligt, at vi selvfølgelig ender med at vinde. Og dejligt også at komme på scoringstavlen som unge spiller og få 90 minutter. Så jeg skal bare blive ved med at klø på. Hvordan er det at spille en kamp som den i dag, når det er en modstander fra en lavere række? Ja, det er selvfølgelig altid svært at spille sådan en her pokalkamp, når man spiller mod et lavere rangeret hold, men jeg synes, vi løser det meget godt, giver dem ikke det store, og har nogle rigtig fine angreb, og laver 3 dåser, det er fint, vil jeg sige. Og personligt for dig selv, du får tilliden og får lov til at sparke straffespark og score heldigvis. Hvordan var det at komme på tavlen? Ja, igen, det er dejligt at score som unge spiller, vil jeg sige. Det giver en masse selvtillid, og jeg skal bare fortsætte med at klø på, tænker jeg, så skal det nok blive godt i fremtiden. Nu er vi jo med i bowlen, når der trækkes lod til næste runde. Har du nogle ønsker til drømmelodtrækningen? Ja, altså selvfølgelig et Superliga-hold som FCK eller sådan lignende, men ja, jeg tænker bare, at vi skal slå alle hold, der kommer i vores vej, så det skal nok blive godt.